Hey, Spec DK her. Jeg skal spille noget Counter-Strike Global Offensive. Vi skal spille noget offline med bots, bare for lige at kan vise det. Og min video er kun en kvarter lang der omkring, cirka. YouTube, de lader sig ikke vise med. Så laver nogle flere videoer, men jeg skal bare lige øve mig lidt med bots, med nogle expertbots selvfølgelig, ellers er det blevet for nemt. Yes. Men vi skal ligesom en intro. Jeg har lavet en intro endelig. Den kommer imens loading screen. Vi ses bare efter introen, er jeg nok inde. Ses, spil den intro. Så er jeg inde igen. Spec DK. Yes, skal jeg spille noget med nogle bots? Skal jeg lige se om jeg kan. Det er lang tid siden jeg spillede. Pis. Det var en ret dårlig start det her, men vi håber det kan gå bedre. Eller det kan gå bedre. Hvor er du? Undskyld hvis jeg ikke snakker så meget, det er fordi jeg lige skal lige koncentrere mig. Jeg ved godt der er nogen der måske synes jeg er noob eller sådan noget, ikke specielt god. Men ved du hvad? Sådan er jeg. Det var dårligt det der kill. Men det var et kill. Skal vi huske på. Vi vandt i det mindste første runde. Shit, jeg har glemt at sætte ur på. Uprofessionelt. Det er jeg ligesom også. Hvordan kom de allerede så langt? Au. Det havde jeg ikke lige regnet med det der. Spotted. Det er ikke sjovt der. Nej. Okay, det var virkelig dårlige kills det her. Det går ret dårligt for mig. Jeg skal lige varme op. Yes. Let's bare spille sådan. Jeg har sat timeren på nu. Sådan. Du er ikke der. Kun mig tilbage, det kan jeg ikke lide. De vinder helt sikkert. Helt sikkert. Jeg håber, jeg kan også spille den her kamp færdig. Men yes, jeg er Spec DK, vi kan måske godt spille noget sammen næste gang. Yes, jeg er ikke specielt høj. Jeg ved ikke, om jeg har nogen rang. Jeg har de der 2 pile, som man kan se hos mig, mit navn i midten med, ja, de der 2 pile. Jeg er ikke speciel. Jeg har ikke spillet så meget. Men jeg kan da hvorfor tog jeg ikke ham? Nå, ja. Dammit. Yes. Skal vi bare spille noget? Undskyld hvis jeg ikke snakker så meget, det har jeg nok sagt. Fail. Skal bare spille noget? Jeg har ikke rigtig noget at snakke om. Det går fint nok med min kanal. Den havde meget flere views, end jeg havde troet. Det var godt nok langsomt kill.
Oh. Hvor er du, din lille svin? Oh, damn! Pis. Nå. Nå. Pis. Ja, I kan godt se, at jeg er ikke så god til det. Det er også lang tid siden, jeg spiller. Meget lang tid siden. But gonna. Lad os bare komme i gang med en ny runde. Boom. Nej! Nej! Sådan. Og det var en der. Det var det. Vi dør nu, jeg dør nu, jeg kan mærke det. Det var det. Ret sikker på, at du lige er. Hvor bliver du af? Jeg ved ikke, hvor han er. Hallo? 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 Oj! Nej! Alfa. Kom nu. Sådan. Jeg ved godt, jeg prøver ligesom at være skilt, men det går ikke så godt. Og jeg skal nok prøve at snakke med ham. Sorry. Jeg ved det godt. Jeg er koncentreret. Og selvom man ikke kan se det, bliver så dårligt. Så er det bare derude af. Nope. Nå, jeg troede lige det var. Oj! Okay. Nej. Glad for, at I gider se med. Dem, der ser med. Dem, der stadig ser. Oh! Nej, den er zoomet ind igen. Det havde jeg glemt, den gjorde. Nej, dårlig undskyldning. Yes. Lad os bare komme videre. Jeg har rimelig lang tid igen. Ja, men jeg kommer nok også til at spille noget Minecraft, hvis I vil have det. Og noget Minecraft kan jeg godt også spille. Kom til at spille. Hvad er der mere at spille? Der er der er måske noget League of Legends. Ja, mere Counter-Strike. Oh, damn. Sådan. Get flicked. Okay, måske ikke. Nå, pis. Damn.
Sådan! Yay! Så begynder jeg at være sådan lidt opvarmet. Spoler lige videre. Sådan. Ny runde. Ja, Thomas har sagt, at jeg kommer til at nok spille noget Minecraft, noget League of Legends. Wow, late kill. Kommer jeg måske også til at spille noget. Ja, hvad kan jeg mere spille? Ja. Ved jeg har noget, måske noget Kerbal Space Program. Hedder det. Jeg kan også prøve at lave nogle vlogs. Eller ikke vlogs, mener jeg. Men sådan noget tips, eller hvad man kalder det. Sjove ting, hvor jeg snakker om, hvad jeg kan lide, og hvad jeg ikke kan lide. Sådan. Næste. Ja, det er sådan det, jeg nok kommer til at spille. Håber I nyder det, hvis I stadig ser med. Nu stopper I. Nu ej, så hopper du over det flabet. Hvor fin bliver den af. Oj, oj! Nej! Hvor er det der fail? Rip. GG. Okay, nu stopper det der. Det var min ven. Sorry. Hvem var det egentlig? Det var bot Moe. Sådan. Moe. Sådan. No scope. Hvad kan jeg så snakke om? Ja, jeg kan snakke om... Jeg har haft en super dag i skole. Oh, nope. Nej. Fyr. Ej, nu stopper du. Nu stopper det. GG. Pas på bag dig. Nå, sådan. Terrorist winner. Jeg ved godt, den er lidt kort, den her video. Eller, den er sådan okay. Men jeg tror, jeg stopper nu. Så siger jeg bare ses, like, comment, subscribe, hvis du kan lide det her. Og ses i næste video.